Som min mor udtrykker det, når børnene er glade, er vi alle glade, hvilket især kommer til udtryk i generation Z. Denne generation har for alvor fået lov til at være i dialog om egne ønsker og behov og kaldes også de første ægte digital natives, fordi de er den første generation, som vokser op med internettet og dermed har konstant adgang til kommunikation, spil, musik, indkøb og sociale netværk. I denne generation er det blevet lettere at skabe en ny identitet via internettet. Om man ønsker at fremstå som sig selv, men med bedre egenskaber eller som en helt ny person, god eller ond, rigtig eller falsk, det er helt op til en selv. Nutidens unge søger kanterne og dyrker ekstremerne, og her spiller det, der er hip, en central rolle. Her kommer den sociale identitet især i spil, da man sammenligner sig selv med sine samtidige, og man adskiller sig fra dem på vigtige områder. Stuart Hall snakker også om, at vi i virkeligheden har mange identiteter, som man kan være i modstrid med hinanden og trækker os i forskellige retninger. Vi er afhængige af, hvordan vi behandles og betragtes af de mennesker, som vi omgås. Dette har også en stor betydning på internettet. Nogle unge skaber i dag en ny identitet i form af blogs på nettet, hvor de deler deres følelser, syn på verden, erfaringer og værdier sammen med andre, om det så er venner eller fremmede, og derved får de muligheden for at fremstå som den person, de ønsker at være, og fremhæver selv de værdier, de ønsker, at andre skal se. Dog sker alt dette bag en skærm og ikke i virkeligheden. Hvorfor disse unge vælger at fremstå anderledes end den virkelige person, de er, kan diskuteres. Ifølge Giddens tilpasser den enkelte sin identitet og personlighed alt afhængig af, hvilken arena man befinder sig i. En arena kan være et uddannelsessted, en café, et diskotek, en arbejdsplads osv. Det vil sige, at man kan have forskellige personligheder, der afhænger af, hvor man er og hvem man er sammen med. Man kan sige, at de unge befinder sig i en arena, når de kommunikerer via blogs, hvor de kan vise sande følelser, uden frygten for at blive dømt eller ikke at kunne opnå anerkendelse. Det der, hvis man vælger ikke at fremstå som den man er. De unge får muligheden for at specialisere sig inden for deres interesser på nettet, og her kan de vise styrker og blive rost eller svagheder uden at blive dømt. For eksempel deles der modtips eller kærlighedstips, der fortæller en om ens personlige problemer og personlige drømme og ambitioner, eller man deler billeder af sine vilde oplevelser. Alt dette for at få følgere og få likes. Dette kan være grund til, at de unge ønsker at skabe en ny identitet, da man ved hjælp af dopaminkick fra alle sine følgere og likes kan føle sig anerkendt og vigtig som person. Personer, som prøver at skabe en falsk identitet igennem sociale medier, kaldes catfish. Fænomenet catfish kommer fra et amerikansk dokumentarprogram, som følger unge mennesker på deres vej til kærlighed. Disse personer bliver forelsket gennem internettets mange sociale medier, såsom Facebook, Twitter og Skype. Ofte har personerne aldrig mødt hinanden i det rigtige liv, hvilket kan føre til stor skuffelse, når der endelig arrangeres et møde, da mange prøver at skabe en falsk identitet gennem sociale medier ved at bruge falske navne, billeder af andre personer end en selv og falske jobs. Personer, som gør dette, er oftest usikre og ønsker ikke at være sig selv, da de er bange for at blive afvist og ikke blive accepteret for hvem de er. Oftest har en catfish kontakt med mennesker i en længere periode, hvilket ved disse tilfælde kan føre til forelskelse og kærlighed. Udtrykket catfish kommer fra dette amerikanske reality-program.